Jeg hedder Henrik, og jeg er økonomichef her ved Schrøder og har været det i snart 11 år. Schrøder er en 100 år gammel virksomhed, elinstallatør, der primært laver nye mekaniske anlæg på f.eks. biogasanlæg, det kan være store køleanlæg, og det kan være store varmepumpeanlæg til fjernvarme. Det er vigtigt, at vi har styr på tiden og materialerne, fordi det er ligesom fakturen til kunderne, så hvis ikke vi får registreret materialer rigtigt ind, så får vi ikke faktureret rigtigt. Det samme med timerne. Hvis ikke vi får timerne, så får vi ikke sendt regninger ud til de mindre kunder, og vi har svært ved at holde styr på de store opgaver, hvis ikke vi løbende får registreret timer. Og samtidig så er det jo grundlag for alle vores ansattes løn, så når vi kan få det hurtigt og nemt ind, så er det også nemt at lave løn. Jamen, før vi fik Job Manager, der havde vi faktisk et andet system, som ikke var integreret i NAV. Så det lå synkroniseret op mod en server, som så synkroniserede ned mod NAV, og vi oplevede rigtig tit, at der var noget, der forsvandt i de synkroniseringer. Så derfor så valgte vi at gå med Job Manager, da vi skulle skifte, fordi det hele var ligesom samlet et sted. Jamen, vi bruger stort set al funktionalitet. Vi registrerer timer derude, vi registrerer materialer, bruger kvalitetsskemaerne. Der ligger i Job Manager til kontrol af opgaverne, og så bruger vi lønmodulet, når vi laver løn. Før vi brugte Job Manager, der brugte vi som sagt det andet system, som også registrerede timerne, men der var ingen integration til lønsystemet. Så der printede vi en pdf ud, og så havde vores bogholder, så sad hun og tastede timerne manuelt ind i lønsystemet. Så det er helt klart meget hurtigere, fordi vi kan overføre timerne direkte. Der er færre fejl, fordi der ikke er noget manuelt tastarbejde. Og de timelønnede, der taster timer, de kan hele tiden følge med i, hvor meget har de tastet, og hvor meget får de i løn. Kvalitetssystemet, det bruger vi til kontrol af stort set alle opgaver, vi er ude på. Og førhen, der har det ligget på et stykke papir ved siden af, der var krydset af. Så det har været svært ligesom at kæde opgaverne sammen med det, der var udfyldt. Nu kan man udfylde det, mens man udfører opgaven, og det ligger hele tiden gemt inde på sagen i NAV, så det er nemt at finde tilbage til. Den helt klart vigtigste ting, det var, at det ligesom er integreret i NAV, så man ikke har mange systemer, der skal snakke sammen. Og det, at det er integreret i NAV, gør også, at hvis man har nogle ønsker til mindre tilrettelser, så kan det også lade sig gøre, uden det er en stor omkostning. Og så synes jeg, at prisen kontra det, man får, den var meget fordelagtig i forhold til det andet, vi kiggede på. Ja, vi har et rigtig godt samarbejde, og man kan sige, at udover at vi har Job Manager igennem dem, så har vi faktisk valgt at skifte hele vores NAV-service op til dem også. Og man kan sige, at de er lydhørende, når man kommer med forbedringsforslag til appen, og vurderer hele tiden, om det er noget, der kan gavne alle, eller om det måske er noget, der er mere kundespecifikt. Og som regel, så finder man en løsning på at få det lavet, man gerne vil.